Jan, jeg venter, der kommer nogen forbi her senere. Nå, damebesøg. Nej, en producer. Aha. Hvad producerer han? Film. Biograffilm. Du ved. Aha. Biograffilm. En stor kanon. Ja, Hvorfor kommer han her? fordi vi skal snakke om et projekt. Hvad for noget? Et projekt? Hvad er et projekt? Et manuskript. Det er det, du laver med alle de papirer. Ja, Og hvad handler det om? det er... Det er en periodefilm. En periodefilm. Hvad er det? Det er lige meget, ikke? Hovedsagen er, at jeg er nødt til at være alene med ham et par timer. Ikke bare så vi kan snakke. Du er bange for, at jeg skal virke pinlig. Jeg er ikke bange for, at du skal virke pinlig. Prøv at høre en gang. Hvorfor låner du mig ikke bare nøglerne til din bil? Og så er jeg tilbage ved 6-tiden. Vil det give dig tid nok? Jeg låner dig ikke min bil, Jan. Du vil have mig ud af vagten, ikke? Skal jeg tage på vandretur? Trave op og ned ad fortorvet i et par timer, mens du sidder her og platter dig til 1 million? Hør her. Det bliver hårdt nok at skulle sidde med ham alene, ikke? Uden at skulle... Kender du ham, ikke? Nej. Eller, jeg ved ikke. Han er producer, ikke? Jeg mener, jeg har møder med ham i månedsvis. Men jeg er ikke rigtig en producer at kende. Prøver du at presse ham, er det det? Jeg prøver at få en aftale i stand med ham, og det er ikke så let. Hvad for en slags aftale? Ja, han bliver overbevist om, at det er en værdifuld historie. Er han ikke overbevist? Hvorfor kommer han her, hvis han ikke er overbevist? Jeg skal nok overbevise ham. Du forstår det ikke. Det er ikke sådan, tingene fungerer her. Hvordan fungerer de så? Hvis du får lov til at låne min bil, lover du så at være tilbage med den klokken 6? På slaget? Med fuld tank? Det er den der. Og det betyder ikke noget med benzinen. Det er lige meget. Hov, Max. Benzin, det er flydende guld i vore dage. Kan du huske den der King Cab, du plejede at låne mig? Ja. Med boxermotor. Ja. Det var en dyd, der sparkede røv. Var det ikke det? Ja, det er ikke fordi, at jeg ikke vil låne dig min bil. Du Vel? låner mig din bil. Ja.